Jeg stod stille lidt på døren. Det var første skoledag. Jeg begyndte i 8. klasse. Jeg havde samfundsfag. Her stod på i klassen. Her stod jeg var ny. Mine hænder de blev varme. Jeg troede jeg var syg. Hele klassen kiggede på mig, og de smilede lidt til mig. Jeg vidste ikke hvad det var, men jeg vidste jeg var bleg. Da jeg mødte deres øjne, stod det hele nok så klart. De vidste jeg var død nervøs, at det her var min start. Det var nu at jeg kunne huske, hvad jeg lavede lige her. Jeg ville være i en klasse, for det er her det sker. Jeg smilede lidt til klassen, og jeg vidste jeg var klar. Hjertet slog nu helt normalt på alt jeg havde svar. Så det vi egentlig beder om er ikke noget stort, men tro på det vi går gør, det faktisk bliver gjort. På battle, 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 hvornår kommer den dag, hvor du tager til min hånd, og vi kan se på skolen sammen. Oh yeah. Sig mig, ved I, at vi kæmper imod tiden alt i alt. Der er mange ting vi går og gør, som vi ikke får fortalt. Evalueringer så PISA, de tager vi på os. Om foden føler vi, at man sætter os en klods. Der er mange vil råde, fortælle hvad vi bør. At vi skal være mere strenge, at vi skal vise at vi tør. Men vi ønsker ikke at råbe, ej heller gemme os. Vi vil være med eleverne og ikke bare slås. Lad os undervise alle, lad os gøre vores job. Lad os grine med de unger, lad os være helt i top. Lad os føle vores sjæle, lad os gøre det vi vil. For vi ved jo alle sammen, hvad det er, der skal til. Så det vi egentlig beder om, er ikke noget stort, men tro på det vi går gør, det faktisk bliver gjort. For Anders, hvornår kommer den dag, hvor du tager se på os og lytte til vores sag. Oh yeah. Tænk nu bare på de lande, som vi ofte måles mod. Ingen måler det sociale, hvor var det nu det stod. Ingen ser på disse unger, at de kan mixe med en vær. Ingen tænker på, at livet faktisk er sindssygt svært. At eleverne skal vælge, ikke før de aner råd. At hele livet det skal samles i den røde tråd. Ingen taler om det gode, disse unger går og gør. Mange taler hele tiden om, hvordan det nu var før. Som om at det er meget bedre, at vi kan bruge det i dag. Men se nu på hvor verden, det er det en anden lag. Klap de unger lidt på ryggen, og tro nu lidt på dem. At lærer er jo faktisk ikke så slemt. Så det vi egentlig beder om, er ikke noget stort, men tro på det vi går og gør, det faktisk bliver gjort. Og battle, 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 hvornår kommer den dag, hvor du tager tage min hånd, og vi kan se på skolen sammen. Oh yeah. Sådan er nu bestemmer, ja det er i KBH. I taler jo så meget, men hvad er det vi må? Vis os nu den rummelighed, den vores skole bygger på. Vis os større plads til alle store som små. Læg os ud på nettet, som et andet stykke svin. Skolen den skal sælge, det er jo helt til grin. I siger vi er ringe, at vi ikke kan vores job. For seminaret sætter I for timerne i stop. Og klapper hænger sammen, hvordan vi skal forstå, hvordan at vi skal være, hvordan at vi skal nå. Det siger at vi skal lave, uden timerne dertil. Sig vil have det mere, skal der flere lærer til. Så det vi egentlig beder om, er ikke noget stort. Tro på det vi gør og gør, det faktisk bliver gjort. Og Anders, hvornår kommer den dag? Og battle, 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 hvornår kommer den dag? Og Benson, hvornår kommer den dag? Og Pia, hvornår kommer den dag?
kan bygge folkeskolen sammen. Wup, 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 wup.